Hej alle sammen, jeg vil spille lidt Black Ops og så tale om min kanal, fordi det er den første video jeg lægger ud efter min intro. Jeg ved ikke lige hvad der sker, om det lægger lidt. Det ved jeg ikke om I kan se. Stjernes. Det var godt nok skidt. Ej, nu skal jeg lige snakke lidt mere. Okay, den her runde gider jeg ikke tage seriøst at spille. At jeg vil lave en masse gameplays og spille en masse Black Ops. Hvis min computer kan tage det, det kan den ikke rigtig lige nu. Så, men ellers så er jeg bare spille lidt. Lad os lige troll ham der. Okay, der kom lige et lille lag spike. Så jeg tror aldrig, jeg spiller så dårlig en runde der. Og snap. Okay. Der gik lige et lille XP. Men jeg tror jeg spiller lidt. Jeg ved ikke om jeg gider spille Counter-Strike, det lidt for. Det jeg spiller så meget det. Hvad skal jeg spille? Ace of Spades. Det tror jeg i hvert fald jeg vil spille. Og så hvad vil jeg lave mere? Spille tror jeg også, hvis jeg kunne ikke rigtig få det til at virke, men ellers så vil jeg gerne have spillet noget Don't Starve. Der gik ellers noget fuldstændig galt, at jeg kunne ikke. Når jeg optog, så var det kun i 25-30 fps. Men på et tidspunkt var det helt galt, og et eller andet fuldstændig galt, der optog jeg 10 fps, selvom jeg normalt spillede med 230 eller sådan noget. Så det var ikke helt godt, men håber jeg har fået noget viden ud af den her lille let's play, selvom jeg ikke rigtig så det seriøst, så farvel.